This is a special request. Det handler jo om kontrol med en kontrolmekanisme for dem, for at opnå støtte til et etpartisystem, som er uretfærdigt og som er ufrit. Vi taler om Big Mamas, 30.000 mand, jeg tror faktisk 35.000 mand, som kontrollerer internettet. Vi taler om, der er ikke nogen fri presse, alle aviser er kontrolleret af staten. Vi taler om, der er ikke nogen fri forskning. Og så er der censursion, hvor kineserne ikke tør i større selskaber kritisere staten. Lydighed og frygt. Befolkningen, som ikke sætter spørgsmålstegn i partiet. 100.000 demonstrationer sidste år, så befolkningen er kritiske, men ikke mod staten og partiet. Kritikken går på lokal niveau.